Her i weekenden holder vi åbent hus hos Horsborg Møbler. Vi glæder os rigtig meget til at se jer alle sammen herude. Vi får besøg af forskellige leverandører, og der vil også være en masse præmier at vinde. Eksempelvis den her løber fra Vibeke Klint på Nordic Modden. Og der vil også være en puff fra Mogens Hansen, man kan vinde. Der er også portable lampen Claim fra Fritz Hansen. Jeg kan eventuelt tage med udenfor. Vi får besøg af Naver, vi får besøg af Nordic Modden, vi får besøg af Fredericia Furniture, Vitra, Ro Collection, Label, Mogens Hansen, Fritz Hansen og Karl Hansen. Og hvis man har mulighed for, eller hvis man er nysgerrig omkring, hvad der gemmer sig bag den her fine stol her, ægget, så kommer Fritz Hansen og viser, hvad der er inde bag ved sådan et æg her. Der har også været mulighed for at vinde den her stol fra Fredericia Furniture, Folkestolen, med polstret sæde på, og vi giver minus 25% på alle ikke nedsatte varer i hele weekenden. Vi har åbent fra kl. 10 til 16 både lørdag og søndag, så kom ud, få en kop kaffe, eventuelt glas vin. Vi glæder os til at se jer.